Hey folks, her er det Kasper fra Filmgutten. Velkommen til reaktion og anmeldelse. Den første af slagsen, hvor jeg faktisk er en lille smule nervøs for det, jeg skal se. Det plejer jeg virkelig ikke at være, men det er jeg altså. I dag jeg skal se den berygtede guinea pig film Flower of Flesh and Blood, som jo er en slags... Den skulle ikke være mere end 3 kvarter. Det er en pseudo-snuff-film, som handler om en kvinde, der bliver tortureret og myrdet. Det er sådan set det, jeg ved om den, og det er jo sådan set også det, den skulle handle om. Hvad er det? Men jeg har tænkt mig at se, om der er lidt mere til den end bare lige det. Som der for eksempel var ved den film, der hedder Grotesque. For dem af jer, der har set den, fordi det er jo en film, man selvfølgelig sætter på, altså titlen, det er jo lige nok til en ren svigermoraften, ikke? Men jeg er lidt nervøs for den her, fordi den er så berygtet, som den er. Og det er faktisk den film, jeg ved ikke, om I kender til det, hvor skuespiller Charlie Sheen, han faktisk så et klip på et tidspunkt, og så troede, det var en rigtig snuff-film. Altså, jeg ved, en film, hvor at folk de bliver... myrdet på kamera, altså som i real life murder, og anmeldte faktisk, eller kontaktede faktisk FBI og sådan noget, der kom det helt stort ud af det, prøv at google det, det er faktisk meget sjovt. Så jeg er lidt nervøs, jeg forestiller mig en ekstrem grafisk film, det forventer jeg egentlig også, men ja... Det, jeg tror selv, jeg vil føle mig lidt som en guinea pig i den her, når jeg nu vil se hvad den her blomst der kød og blod er for noget. Men den eneste måde, jeg finder ud af det på, det er, hvis jeg knytter sylten og trykker play, selvom det er med bæverne hånd. Okay, den starter med en disclaimer om, at folk, der... at det burde være forbudt at vise den her film til folk under 15 år. Okay. Nå ja, det er rigtigt. Den skulle faktisk være baseret på en rigtig snuff-film, som instruktøren, tror jeg det var, efter sigende skulle have modtaget. Så det er faktisk det, den er baseret på. Pænt ulækkert. Indtil videre så er den skudt meget sådan hjemmevideo-agtigt, kan jeg se. Hvilket er meget godt, fordi det er måske også med til sådan at sætte stemningen lidt. Og en kvinde, der bliver forfulgt. Det tror jeg ikke ender rart. For hende i hvert fald. Hvordan fanden kan man løbe i sådan nogle høje hæle? Nå, det må være en kvindeting. Nå, det er totalt rystende håndholdkamera. I like. Puh, jeg kan mærke, at jeg bliver helt svimmel. Og filmen er ikke rigtig gået i gang endnu. Den er kun kørt 5 minutter. Nå, nu er hun bundet i hvert fald. Okay, han har siddet og blandet en eller anden væske, som han skal til at sprøjte i hende. Ah, hej, hej, Nåle! Nåle, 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 Nåle! Nåle! Ja, det var noget bedøvelse af en eller anden art. Det er måske meget godt. Nej, ja, der er en pæn kjole, hun er på. Men det er han nok pænt ligeglad med. Okay, nu fortæller han også, at... Nu fortæller han direkte til os... Han fortæller direkte til os, at kvinden har... fået noget stof, en slags ecstasy, she's in ecstasy, og at hun ikke vil mærke nogen smerte på det, som han skal til at lave på hende. Jeg fortæller lidt om det. Sådan en rigtig snuff-film style. Ikke jeg nogensinde har set sådan en, men fortæller også, hvad han skal til nu. Kommer med et eller andet filosofisk bullshit omkring. En smuk blomst. Oh man, the beautiful in life. I'm going to show you the ideal of beauty. First of all, red blossoms of blood blooming from this victim. Shakespeare ain't got shit on him. Ugh.
Ej, hvor er han ulækker, mand. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at hun ikke forbløder. Hun ville sgu da pænt meget forbløde, så det er, hvordan fanden kan hun stadig være i live? Ej, den måde, han kæmper på med at prøve at save igennem med det der, ej, åh, man kan nærmest mærke det skrab mod knoglerne, mand. Åh, for fuck sidder jeg og ser sådan noget, mand. Så det er virkelig mærkeligt, at hun ikke siger et kvæk. Jeg ved godt, hun er bedøvet, men det er sådan lidt... Man føler ikke rigtig hendes smerte. Det kan hun jo så ikke kan mærke, ikke? Men det er sådan, det er lidt mærkeligt. Åh, ej! Ej! Åh, ej, det der med, at han kæmper med at komme igennem, og bare sådan... Åh, man kan mærke det helt ind i. Okay, jeg må give den en ting. Den har eddermame med de praktiske effekter i orden. Det er virkelig, virkelig realistisk. Det er rigtig fedt. Det kan jeg rigtig godt lide. Aha, øjne. Øjne. Nej, tak. Nej. Jeg havde noget med øjne. Jeg kan ikke lide øjne. Nej. Øjne. Det var fandme godt lavet det der. Ej, nej. Ej, åh. Torkel, jeg er ramt. Og nu viser han også sin samling af kroppe og alt muligt på. Så søger han en eller anden sang om Pool of Blood, Sea of Fire, Needle Mountain. Hear the groan of the dead. Psycho. Så, det var det. Så er den slut. Jeg vil ikke falde til at kalde det en fis i en hornlygte, det vil jeg ikke, altså, fordi, altså, filmen er fra 85, og den viser et billede af en, det skulle det være, tror jeg, sagde i starten, en formodet eksisterende snuff-film tilbage i, jeg ved ikke, hvornår det var tilbage, altså, den handler ikke om noget som helst. Det var for ligesom, altså jeg tror, den er lavet for at vise den her snuff-film. Så kan man sige, okay, hvad er pointen med det at lave sådan en fake snuff-film? Det ved jeg faktisk ikke, hvad pointen er med den her film. Det behøver heller ikke nødvendigvis at være en pointe med film. Altså der er mange film, der er noget værd lort, og hvor der overhovedet ikke er en pointe med dem, og man sidder og tænker, hvorfor. Altså man kan sige, den var 43 minutter. Den skal heller ikke vare længere tid. Jeg vil sige, det man får serveret, det er blodigt as fuck. Virkelig. Altså det er, tager betragtning af filmen fra 85, så synes jeg, den er virkelig, virkelig godt lavet. Altså det er ekstremt blodigt. Det er sådan en rigtig, sådan en film for sådan en rigtig gorehound. Jeg synes ikke, den var overhovedet ikke så slem, som jeg havde gjort den til. Der var nogle enkelte ting, jeg synes, der var, som I næsten kunne se her. Altså det der med, at han,
at han struggler og virkelig sådan bruger kræfter på at skære igennem en knogle og sådan noget, og sådan virkelig og det er virkelig sådan noget. Det er sådan noget, der virkelig det kunne mærkes helt ind i benet. Så lige så snart det handler om noget med øjne, så kan jeg nej. Men ellers så synes jeg faktisk bare det var altså jeg nød den for de praktiske effekter, det må jeg sige. De var edderfisme gode. Altså igen historievejs, så jeg synes ikke den altså der var lidt selvfølgelig ham her top psykopaten, han vil jo skabe. Han har en fascination af mennesker og kød og blod og sådan noget. Men jeg synes altså historien var ikke sådan lige så meget til stede som i Grotesque for eksempel, som også altså det var også minimal hvad der var af historie der, ikke også, men det behøver det heller ikke at være. Stor filmkunst er det i hvert fald ikke det her, men det var sat med blodet. En ting som jeg synes var rigtig ærgerligt, det er at hun er bedøvet under hele seancen. Så kan man sige jamen, hvorfor er det fedt at sidde, altså hvorfor er det fedt at se en skrige og sådan noget i så fald. Jamen, det er det jo som sådan heller ikke. Problemet er, at man føler ikke, man føler ikke hendes smerte på nogen som helst måde, for hun ligger og er fuldstændig livløs, altså drugget. Hun er i live, mens hun bliver parteret, men man føler det, man føler ikke hendes smerte, og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Det er virkelig ærgerligt. Fordi så tror jeg, at den virkelig, virkelig kunne have taget Kyler, den her. Så se den, fordi altså hvis I skal se den. Altså jeg er glad for at jeg har set den, fordi det er jo en berygtet film. Og jeg er glad for at jeg har den i min samling af samme årsag. Jeg ved ikke om jeg kommer til at se den igen. Det kunne være hvis jeg sådan bare har lyst til at sige godt, nu skal jeg bare se noget med nogle fede praktiske effekter. Fordi der leverer den fandme. Det må man sige. Så ja, det var det. Det var min vurdering af den tre kvarters lange pseudo snuffilm eller fake snuffilm Flower of Flesh and Blood i Guinea Pig serien. Så ja, du har set reaktion og anmeldelse. Du har præsenteret filmgutten. Det er mig, jeg hedder Kasper. Indtil næste gang. Gys, grin, græd. Og pas på med at gå ind til blomsterhandlere. Især hvis de har blomster af kød og blod. Vi ses.